jo så fået oplyst, at du er holdleder for Esbjerg. Det er jeg. Og det er jo en meget vigtig rolle. Det er det. Ja. Hvor mange kører har I med i dag? Vi har 5 kører med. Javel. Og hvilke forventninger? Jeg har en forventning om, at det bliver en hård match i dag, men jeg har også en forventning om, at de præsterer, og at vi går ud og viser vores bedste, og forhåbentlig slutter af med at vinde. Javel, men det er jo nok det fromme ønske, I alle sammen har. Det må man sige, det er det, ja. Er der nogle specialiteter ved den her bane? Ganske altid en spændende bane at køre på, synes jeg. Der er svingene er interessante. Og for de nye kørende er det en udfordring at komme til Grænsted. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det går. Er den mere udfordrende end andre baner? Det synes jeg bestemt. Nu er vi jo vant til at køre på Esbjergbanen, som er nem, og alle kan køre stærkt på. Grænstedbanen er mere udfordrende. Det er ikke alle, der finder farten lige så nem. Ja, det stiller jo sådan unægteligt nogle store krav til kørende. Det må man sige, det gør det, ja. Så jeg håber også, at de er klar på udfordringen. Det er de. Det skal de være. Jeg kan kun sige, at der er rigtig mange tak for ordet, Malene, og så held og lykke. Jo, tak. Og tak for snakken. Det var så lidt. Goddag, Anders. Hej. Og velkommen til Grænsted. Jo, tak. Nu kommer I jo for Brogs. Ja. Og hvor mange kører har du med i dit hold? Jamen, jeg har 5 kører med. Så det, ja, det er ligesom alle de andre. Det har jeg næsten fået en forståelse af. Ja. Hvad for en type match forventer I? Jamen, jeg forventer, at det bliver en meget tæt match. Der, ja, alle holdene, de står til lige, og ja, de ligger på meget ens niveau, og ja, alle har sådan en topkører med, og så ligesom femmeren, de ligger også meget ens. Så det, jeg forventer, at der bliver kamp til stregen. Okay. Er der nogle særlige forhold her på Kærgård? Altså, jeg vil sige, at det er en lidt speciel bane. Altså, der er nogle af svingene, de er lidt mere skarpe end på brændende baner og sådan, så det, men ja, det er jo bare at sætte cyklen op efter det, og så kunne jeg godt sige bedst. Og så håbe på, at det går godt. Ja, det er jeg gerne for. Nej. Jeg kan jo så kun sige, at det er, jeg ønsker jer naturligvis alt muligt held og lykke. Jo, tak. Tak skal du have. Tak. Og tak for snakken. Jo, selv tak. Det var jo lidt af et grimt styret. Ja, det var ikke så pænt. Hvordan gik det? Jamen, han har fået et ordentligt træl over, så han kom ud i næste gang, han skal ud her i Heat 6. Okay, jeg har det jo optaget. Ja. Det så ikke så godt ud. Nej, det var lidt hårdt kørt op under blå kører. Ja, ja. Så. Men det er også en hård ræs. Ja, det er så. Ja, der er så. Der er knald på. Det er der. Så, men vi hænger lidt i starteren deroppe og kommer ikke rigtig afsted, så jeg skal lige have fat i drengene og lige have dem pippet lidt op. Held og lykke, Morten. Så, ja. Og undskyld løgnhed. Ingen problem. Godt. Hvem er du for? Thomas. Hej. Der er jo skold på i dag. Ja, det er sådan. Hvordan synes du, I ligger rent nu, pointmæssigt? Jamen, det er fint nok. Vi er lige efter med 4 nu. Det skal vi nok hente nu i næste runde her, så begynder vi at arbejde os op igen. Vi har været lidt uheldige med en udelukkelse og noget i de første heats, så nej, men det kommer nu. Jamen, det er godt at have sådan optimisme. Ja, det er vi nødt til at have, for når vi ikke hjemme, inden det bliver mørk i dag. Nu har vi brugt 1,5 time på at køre 7-8 heat, det går jo ikke. Vi er nødt til at komme lidt fremad. Det har du fuldstændig ret i, men der er sgu skøj på derude. Det må man sige. Ja, jamen det er der. De kører godt. Det er noget jævnbyrdigt noget det her. Det er spændende. Det er godt for dem der at kigge på det og sådan noget, så det er dejligt. Tak skal du for kommentaren. Ja, velbekomme. Tak skal du have. Hej Malene, nu har du jo rollen som stævneleder. Ja, det har jeg. Det er en ære i dag. Det er en spændende match, og de kører til den. Det må man jo sige. Der har jo været et par stykker, der har lagt sig ned. Ja, det har det. Det er selvfølgelig uheldigt, når en af vores kører ligger sig ned. Det er aldrig sjovt at se, når de vælter, men de er heldigvis kommet op, og de alle sammen har været på cyklerne igen. Så det er rart at se. Ja, og det er jo altid rart at se, at de kommer op igen, og til tilsyneladende kan gå. For det ser jo voldsomt ud nogle gange. Det gør det bestemt, og da vi havde Lasse ned og ligge her, der var vi da lige et kort øjeblik i tvivl, om det havde kostet en knæ eller ej. Men det giver et gevaldigt trælår, og han er klar og har været på cyklerne igen. Så det er jo dejligt, og de er jo nogle seje gutter. Det er de bestemt. De er lavet af en helt speciel støbning, de drenge. Og piger for den sags skyld. Vi har jo også piger i sporten. Så det er de helt sikkert. Rigtig mange tak for ordet, og fortsat godt stævne. Tak skal du have, og tak fordi I dækker os herude. Hej Lasse. Hej. Nu stod vi jo heroppe og filmet, ja. Da du var så uheldig at styrte. Ja. Var det slemt? Ja, det er ikke så godt. Men sådan er det. Ja. Det
Det ser voldsomt ud. Ja, det kan jeg godt tro, det er. Det tror jeg på. Ja. Men du føler, at du er kommet ovenpå igen? Ja, jeg vil gerne prøve i hvert fald, så får vi se. Jeg kan kun ønske dig rigtig held og lykke, og så passer rigtig godt på dig selv. Ja, tak for det. Mange tak. Og mange tak for ordet, ikke? Jo, det var så lidt. Godt.